En kollega gled og faldt på gulvet. Gulvet er ikke lavet på den rigtige måde. Der mangler små sten, som gør gulvet skridsikkert. På den modsatte side er gulvet lavet korrekt. Vi har lavet en skadesanmeldelse, hvor kollegaen fortæller, hvordan det gik til, at hun faldt på rumpen. Der er nu blevet lagt en plade på det glatte gulv, som skal forhindre kollegaerne i at falde igen. Det må ikke så mange der falder det var det. For så kan vi her, det kan være det. Når fabrikken lukker mellem jul og nytår, bliver gulvet lavet og skulle gerne være skridsikkert, så man kan arbejde på det igen.